Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der er min søster med, og... Yes. Nej, du ved ikke, hvad du skal. Nej. Nej, det gør du nemlig ikke, fordi jeg har bare sagt, at du skal være med i en video. Og nu bliver det rigtig spændende, hva'? Det gør jeg, hva'? Nej, hvis du var lige blevet siddende her og underholde den der. I skolen laver vi, vi har haft besøg i skolen med dyr, med abe. Nej, hvad sagde jeg til dig med den abe der? Den skulle ikke være med i videoen. Jeg gider ikke have en abe med i videoen. Det er nok med en. Jeg har taget en lille pose med her. Ja, det er tipsposer i. Nej. Alt hvad der er i den her pose, Naja, det handler om dig. Så nu skal vi se lidt på din barndom. Har du set dig selv som baby? Ja, min 3-års fødselsdag. Ja, yeah, der var du ikke baby, Naja. Ja. Er det, hvor er du henne her på det her billede, Naja? Er du på billedet, eller er du ikke på billedet? Jeg er på billedet. Jeg er hendes mave. Kan du huske, da du var inde i maven? Der var sådan lidt gråt, og så var der rødt. Så noget rødt. Okay. Og kan du... plåder. Ja. Prøv at se her, Naja. Det er dig og mig. Hold kæft, hvor jeg er glad, der var. Hvorfor ser du ikke så glad ud? Hvorfor har jeg ødelagt din dag? Jeg har sgu da ikke gjort noget. Du har ikke ødelagt min dag. Det er bare fordi, jeg ikke lige helt har vendt mig til at sådan komme helt ud i verden. Nå, så du er sådan lidt what the fuck ved alle ting, eller hvad? Ja. Du er bare sådan what the fuck, what altså, the fuck? Altså, hvis der lige står en kæmpe træstamme, så tror jeg bare, det er en sofa. Okay. Se, der er Max på billedet. Ja. Gå videre. Lad os se noget andet end billeder, Naja. Hvis jeg kan få det op, mand. Hvad sker der hernede? Kan du huske den? Ja. Jeg har nemlig undersøgt sagen, og ja, sikkert fint sprog, jeg har nu. Det der billede der, det brugte du som fjernsyn, da du var lille. Nej. Du troede, det her det var et fjernsyn, Naja. Nej, jeg troede, det var en dukke. Det er det jo. Videre til næste. Hvad ligger jeg på? Ligger jeg på dig? Dig? Jeg tror, det er tæt, Naja. Ej, hvor jeg grim der. Ligner det overhovedet mig, det der? Overhovedet ikke. Du har nattøj på. Og derfor skulle det ikke ligne mig, eller hvad? Og jeg har ikke nattøj på. Det er en skjort. Ej, hvor du grim. Okay. Du har røde ører. Ja, der er faktisk mange ting, der bare er i vejen med mig der, hva'? Men det var jo heller ikke ligefrem det bedste år for mig. Hvorfor ikke? Fordi jeg fik dig. Ej, okay. Okay. Ja, du skal ikke spytte mig, nej. Nej, så stop du med at stramme mig. Mor har skrevet en masse ting, som du sagde, da du var helt lille. Skal du prøve at se, hvad du har sagt? Da du var 6 måneder gammel, der elskede du, at mor sang for dig, og du synger gerne med. Om aftenen får du en snak med far. Han siger noget, og du svarer. Nej. Kan du huske det? Nej. Da du var 8 måneder, du snakker meget og siger blandt andet, ej. Okay. Da du var 11 måneder, nej, det var 12 måneder, du hvisker. Er det? Er det? Er det? Så gik du rundt sådan, Naja. Er det? Er det? Er det? Kan du huske det? Nej. Kan du ikke? Nej. Så gik du bare rundt. Er det? Er det? Da du var 13 måneder, du råber bare efter både mor og far. Det kan jeg egentlig godt huske. Du gik bare rundt efter mor og far og råber bare. Da du var 15 måneder, du ryster på hovedet og siger ej, selvom det er meningen, at du skal svare ja. Hver gang du sagde ja, så sagde du ej. Kan du huske det? Ja. Yeah. Kan du godt det? Kan du huske det? Jeg ved. 22 måneder. Du er begyndt at snakke rigtig meget. Du siger blandt andet, Morte. Hvilket, ja, det er mit navn. Du har det meget med ikke at sige hele navn. Det magter du fandme ikke. Og så sagde, kaldte du Dennis, vores storebror, for Delle. Kan du huske det? Delle? Nej. Kan du ikke? Nej. 23 måneder. Du er rigtig god til at snakke. Du banner meget. Du siger, hvor fanden er far? Hvor fanden er mutter? Au, satan. Du begyndte ret tidligt at bande, Naja. Hvordan har du lært at bande så meget? Af den der.
Teletubbien. Ja. Men ja, det var alt det, jeg kunne finde på din barndom, Naja. Hvad synes du om det? Jeg synes, det var rigtig sjovt, men der var bare meget, jeg kunne huske, fordi det er jo for 100 år siden. Men det var så den video! Ja, nej, det er min video, så jeg ruller den af. Og vi skal også lige sige tusind tak, fordi at der er næsten 100.000, der følger Naja inde på YouTube-kanal. Ja, tusind tak, fordi der er næsten... Og ja, jeg håber, I kunne lide videoen. Tusind tak, fordi I gad at se med. Nej. Ha' det rigtig godt. Hej. Jeg vil gerne have en hund, men min mor siger, jeg ikke må. Hvordan kan jeg overtale hende? Det er hvis bare gør sådan at play. Så får vi en. Man kommer længst i livet bare med at play. Naja, hun er meget erfaren, ikke? Ja.